skal arbejde med i dag, det er, at vi skal arbejde med et koncept, som jeg har udviklet, og som hedder fra smerteidentitet til ressourceidentitet. Konceptet har det mål, at man kommer til at kende de her to identiteter, de her to tilstande inde i sig selv. Og man kan egentlig sige, at målet med det at kende de her to identiteter, det er, at så kan man selv aktivt gå ind og påvirke, man kan selv aktivt gå ind og vælge, jamen hvad er det for en identitet, som jeg havner i dag? Hvad er det for en identitet, jeg vil give energi til? Hvad er det for en tilstand, jeg vil fodre inde i mig selv? Smerteidentiteten, det er den ringeste udgave af os selv. Ressourceidentiteten er den bedste udgave af os selv. Konceptet, det er så et redskab til at lære de to tilstande, altså henholdsvis smerteidentiteten og ressourceidentiteten, at kende. Og ved at jeg kender de to tilstande inde i mig selv, så har jeg et valg, og jeg får herved nogle redskaber til at kunne flytte mig fra smerteidentiteten til ressourceidentiteten. Så det er derfor, vi har valgt at kalde redskabet, konceptet, for fra smerteidentitet til ressourceidentitet. Som privat menneske vil jeg bruge konceptet på rigtig, rigtig mange områder af mit liv. Det gælder jo både meget tætte relationer, forældre, søskende, men også i forhold til venner, når de kommer med udtalelser, når man kommer i klins og sørger for at blive hjemme og være til stede i mig selv og få lavet den gode fortolkning af det. At de tanker, jeg gør om den situation, jeg er i, betyder noget for, hvordan jeg har det og hvor handlekraftig jeg bliver. Så jeg får mere magt over mit eget liv, mere kontrol over mit eget liv, tager mere ansvar ved at kunne bruge det her redskab. Vores målgrupper, det kan være forskellige former for organisationer, det kan være forskellige virksomheder, det kan være kommuner, forskellige afdelinger inden for en kommune, det kan være privatpersoner, det kan være folk, der arbejder som vejledere eller coaches, som ønsker at få det her redskab ind. Konceptet og de redskaber, som ligger i konceptet, de er teoretisk forankret i dels den kognitive tilgang og dels den narrative tilgang. Den kognitive tilgang, det vil sådan helt kort fortalt sige, jamen hvad er det for nogle tanker, jeg har om det, jeg oplever i min hverdag. Så det handler om tanker om, det handler om, hvad er det for en virkelighed, som jeg får skabt imellem ørerne. Hvad er det for nogle mentale processer. Den narrative tilgang, det vil egentlig sige det fortællende. Så igen handler det om, jamen hvad er det, jeg tænker, hvad er det for nogle små historier, jeg går og laver inde i mit eget hoved, omkring min arbejdsplads, omkring mine kolleger, omkring min familie. Og man kan sige, jamen det at snakke om en smerteidentitet, det at snakke om en ressourceidentitet, det er en måde at eksternalisere dele af en selv på. Og at eksternalisere noget, det vil sige, at man får det ligesom taget uden for sig selv. Så man kan for eksempel tale om et problem eller en tilstand som noget, der ligger uden for en selv. Så på den måde er det problemet, der bliver problemet, og ikke mig selv, der bliver til problemet. Som arbejdsmenneske tænker jeg, at jeg kan bruge det i forhold til chefer, nærmeste overordnede. Når jeg møder nogle mennesker, som har en bestemt attitude, så er jeg slem til at lave en tolkning, der hedder, det er ligesom i min barndom. Så der har jeg i hvert fald fået noget med herfra, at jeg kan lære, den tolkning, den hører barndommen til, og ikke i mit voksenliv. Det en virksomhed eller en organisation kan få ud af at benytte konceptet, det er, at man får en fælles referenceramme. Det er sådan, at i de her redskaber, der ligger der nogle fælles begreber,
nogle fælles billeder, et fælles sprog, og der er oven i købet noget humor lagt ind i det. Derudover så er det et redskab, som sigter mod i hverdagen at højne trivselen og højne motivationen, og dermed også at højne det output, som man nu arbejder med i den pågældende organisation. En virksomhed eller en organisation kan bruge konceptet som et helt konkret dagligdags værktøj til at forebygge stress og til at reducere stress. Altså, som arbejdsmenneske, der vil jeg jo kunne bruge det helt klart til at skabe en større bevidsthed omkring, at jeg har nogle valgmuligheder. Når jeg er i en given situation, prøver at få facts på, hvad er det for en situation, jeg har, og så egentlig bevidst træffe et valg, om jeg vil over i den røde offerrolle, eller jeg vil ned i den grønne ressourceprofil, hvor jeg får det bedst muligt med mit liv. Som arbejdsmenneske vil jeg mene, at jeg kan bruge det til at vende de negative oplevelser til noget positivt. Altså lære at bruge det på en god og udviklende måde, i stedet for at falde ned i et hul, for eksempel. Ved at benytte konceptet som coachingværktøj, så har du nogle redskaber, du har nogle billeder, du har et sprogbrug, som du kan bruge til at hjælpe folk over i deres bedste udgave af sig selv. Som teamleder eller som leder vil du kunne bruge det til at lave en daglig coaching af dine medarbejdere, og du vil kunne bruge det i forbindelse med mus-samtaler. Altså som coachingredskaber, som coach, der er det helt klart en meget, meget jordnær, enkel, visuel tilgang til at kan man sige, få klienterne ind i, hvad det egentlig er, der foregår. Det gør det langt lettere, tror jeg, for klienterne at forstå, hvad det er for nogle processer, i og med, at man kan visualisere det også. Samtidig man kan gå ind og arbejde med det sådan rent kognitivt. Og så vil jeg gerne bede jer om at spørge jer selv om, hvad tager jeg med herfra, fra de input, I har fået i dag? Jeg har fået øget min bevidsthed om mine tankemønstre, og så har jeg fået et let og praktisk arbejdsredskab til at gøre mig og mine omgivelser lykkeligere. Jeg har fået en illustration/model over den proces i mit liv, som jeg lige er påbegyndt. Jeg har fået et klart og enkelt og hurtigt redskab. Og det, jeg er helt vild med, det er, at den der fortolkningsproces, den fylder så meget. For det synes jeg rigtig meget mangler alle andre steder. Jeg har fået bevidsthed om, at man altid har et valg, fordi det synes jeg meget nemt, man kan glemme i den daglige trummerum, at man godt kan gøre noget andet, end det man egentlig altid gør. Nogle af de tilbagemeldinger, der er kommet fra dem, der benytter konceptet, det er, at det er et redskab, som er meget nemt at implementere i hverdagen. Det, at det bygger på nogle meget enkle billeder, et meget enkelt sprogbrug, og det så også har en lidt humoristisk tilgang. Det gør, at det er let anvendeligt. Det betyder også, at man skal ikke hen til reolen og have mappen ud for at kigge på, hvad var det egentlig, det gik ud på, det her kursus. Det er nemt at huske, det er nemt at anvende.